Vores næste gæst her i Live fra Ramasjang, han hedder Michael Kamp, og han har blandt andet skrevet denne her gyserfilm, der hedder Molden, Jorden husker. Hej, velkommen til, Michael. Mange tak. Vil du ikke lige vinke til vores seere derude og sige hej? Hej, unger. Michael, hvordan skriver man sådan en gyserhistorie, som du har lavet? Jamen altså, man starter med at finde ud af, hvad er det, som man selv synes er uhyggeligt. Fordi hvis det skal være uhyggeligt, hvis det skal være oprigtigt skræmmende, så skal det jo også kunne skræmme dig selv. Ja. Og du har jo en... Det er jo lidt svært at skrive gyser, fordi du skal bruge sproget. Ja. Du skal opbygge en stemning kun ved ord. Og læseren kan jo sagtens sidde midt om sommeren på en strand eller derhjemme i lænestolen, og der er ikke noget, der er uhyggeligt. Og så skal du kun via sproget skal du så skabe en stemning, som bliver rigtig, rigtig uhyggelig. Ja. Og der er du til at prøve af på dig selv. Altså, hvad skræmmer dig selv, synes du selv? Det du lige har siddet og skrevet. Hvis du selv synes, det er ret uhyggeligt, så er det nok. Hvad har du skrevet om i den her, bare ganske kort, hvad handler om? Det handler om en lille by, Molden, hvor på den skole, der er begyndt eleverne at forsvinde. Okay. Der er noget mystisk nede i bogkælderen med en pedel, der vist engang begik selvmord, og muligvis stadigvæk er der. Og, den er rigtig uhyggelig. Ja, og hvordan har du fundet på det emne? Jamen, altså, jeg skriver jo det, jeg selv kan lide at læse. Ja. Og jeg går de gyser, og derfor så er det, jeg skriver. Og, fordi jeg synes, det er spændende at udforske den mørke del af mennesket. Vi har alle sammen sådan en lille mørk sted inde i os, hvor vi gemmer det, vi er bange for, eller alt det forbudte. Og det er lidt sjovt at læse det og blive lidt udfordret. Ja. Men så er det også rigtig spændende at skrive det, netop fordi det er svært. Du er nødt til at bruge sproget til det. Og du kan ikke snyde, ligesom på film. Du kan ikke lave, der er ikke baggrundsmusik, og der er ikke en, der hopper ud af skabet og siger bøh. Det er sådan lidt, du kan ikke skrive bøh. Det virker ikke. Så det er kun ord jo egentlig? Det er kun ord, og det er rigtig udfordrende, specielt hvis det skal være uhyggeligt, både for voksne og børn. Ja. Fordi det er ikke samme ting, men man er bange for, at jo ældre man bliver, jo mere af det her mørke får man, for flere ting er man klar over. Så at skrive noget, hvor voksne siger, hold op, den er uhyggelig, og hvor børn siger, puh, den er uhyggelig, det er rigtig svært. Hvad er du selv bange for? Der var alt for lille, der sneg jeg mig til at se Dødenskab. Hajer. Ja. Så jeg er faktisk bange for at være ude på dybt vand, hvis jeg ikke kan se bunden. Jeg er altid bange for at kigge ned og så se et eller andet komme op. Kunne du forestille dig at skrive en bog om det en dag? Ja, det kunne jeg godt. Ja. Men ikke direkte en hajbog. Den er ligesom skrevet en gang, og det tror jeg er svært at hamle op med. Okay. Hvornår begyndte du egentlig at skrive bare kort her? Da jeg var teenager, det var altid mig, der fortalte historier på lejreturen. Og så en dag var jeg på biblioteket, lånte en bog med gyser, og tænkte sikkert noget lort. Det kan jeg sgu videre. Og så begyndte jeg. Og det er det så blevet til blandt andet denne her? Ja, blandt andet den der, min 7. roman udkommer her i løbet af den her måned, faktisk i oktober. Fest. Og du har faktisk hjulpet os med noget, fordi vi har jo en lille konkurrence kørende inde på dr.dk/Ramasjang, hvor alle vores seere kunne lave en gyserhistorie. Vi har faktisk fået over 70 gode gyserhistorier sendt ind, så det har været rigtig, rigtig svært at finde en vinder. Men lige nu, der skulle vi altså have vinderen med på telefonen. Og hej, hvem er det, jeg taler med? Det er Karoline. Hej Karoline, hvor er det, du bor henne? Jeg bor i Hjørring. Og du har skrevet en gyserhistorie til os. Ja. Prøv lige at få kort, hvad er det, den gyserhistorie, den handler om? Den handler om en pige, som har en mor, som er lidt farlig. Og hvordan har du fundet på det? Det var sådan, at kigge i andre bøger og sådan noget. Ja, det er noget med, at denne her historie, det var faktisk også en opgave i skolen, eller hvad? Ja, vi skulle lave en gyserstil. Ja, havde I sådan en gyser-tema, eller hvad? Ja. Hvad lavede I? Vi læste en masse bøger og tegnede og skrev. Var det svært at skrive en gyserhistorie? Lidt. Ja, hvorfor? Hvad var svært? Det var at få det til at hænge sammen. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Du har altså gjort det så godt, at du faktisk har vundet vores konkurrence, Emil, eller hvad hedder du, Karoline. Og vil du lige se, hvad du har vundet? Nu skal jeg lige se en gang, hvor det står. Ja. Det kommer bare værende ind til mig her. Alle de her ting har du vundet, Karoline. Prøv lige at se. Der er altså en masse gyserhistorier her, blandt andet fra Dennis Jürgensen. Og så får du altså også, nu falder de lige ned, så mange er der. Denne her bog oveni, Michael Kamp, Molden, Jorden husker. Så hele det her fad med gyserhistorier får du. Udover det, så er der altså også sådan en her. Lad mig lige åbne den og vise dig, hvad det er, du har vundet. Hold da fest. Prøv at se her. Det her, det er altså et krus fyldt med make-up, så du kan sminke dig ligesom de zombier, du så i starten af Live fra Ramasjang. Der er altså både børster, og der er maling og teaterblod er der så med også her. Så det her, det sender vi altså til Hjørring, til dig, fordi du var så god. Hvad siger du til det? Tak. Ja, det er mega dejligt. Det var fordi, du var så god, så tusind tak, fordi du gad at være med i vores konkurrence, og endnu en gang tillykke med det. Tak.
Og Michael, du har lovet, at du faktisk vil læse lidt op af Karolines rigtig, rigtig gode historie. Så læn dig godt tilbage derude. Nu kan du altså høre, hvorfor det var, at det var Karoline, der vandt vores gyser-historiekonkurrence. Værsgo, Michael. Jamen tak. Godt. Signe fik fri fra skole kl. 13.30. Hun gik i 5. klasse og var enebarn. Klokken havde lige ringet, og hun havde 1 kilometer hjem. Hun tog sin cykelhjelm på og satte sig op på sin nye flotte cykel. Da hun kom hjem og åbnede døren, mødte der hende et mærkeligt syn. Der lå papir ud over hele gulvet. Hendes mors og fars dåbsattest lå også på gulvet, men hendes egen dåbsattest lå der ikke. Hun skyndte sig at ringe sin mor op, men hun tog den ikke. Moren plejede ellers altid at tage den. Hun ringede i stedet til sin far. Han tog telefonen. Hun bad ham komme med det samme, men da der var gået en time, var han stadigvæk ikke kommet. Så ringede hun til ham igen. Telefonen blev taget, men det var ikke hendes far. Pas på, for jeg angriber dig i morgen kl. 12 præcis. Lad os holde her, Michael, så når vi altså ikke mere af Karolines fantastiske historie. Tusind tak, fordi du kom, og tusind tak til Karoline og alle jer andre, som har været inde og skrevet en historie på dr.dk/Ramasjang. Du kan læse resten af historien inde på vores hjemmeside, og det er også derinde, du kan vinde en t-shirt, hvis du altså kan svare rigtigt på dagens spørgsmål. Den kommer ind her, hvis jeg ellers skal lige rive den ud af hænderne på Bent. I dag havde vi besøg af en forfatter. Han sidder faktisk lige bag mig. Kan du huske, hvad han hed? Ind på dr.dk/Ramasjang. Svar rigtigt på spørgsmålet, så kan du altså få fingrene i sådan en fantastisk t-shirt her. Ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi du kiggede med. Det var altså alt, hvad vi havde valgt at bringe i dag i live fra Ramasjang om gys og gro. Hvis du blev en lille smule skræmt, så kan jeg altså godt forstå det. Men det hele var altså bare for sjov, det hele var altså bare god fantasi. Vi er tilbage igen i næste uge i dit fjernsyn alle hverdage fra kl. 18.00, så husk at kigge med. Tak til alle jer, der har kommet herned ved Hejren i Hundi i Havn. Lige et stenkast fra Greve. Det har altså været en fornøjelse at møde jer. På mandag er vi som